Okay. Hvad hedder det? Firma, det hedder Hammers AS. Men i stedet for Z'et, så er de fandme skrevet S. Hammers med H. Ja, H-A-M-M-E-R-Z. Det hedder firmaet Ja, Hammers. ja, med Z. Hvem gør Hammers? Men de har skrevet med S, det forstår jeg bare ikke. Hammers AS. Og hvordan skal det staves, siger du? H-A-M-M-E-R-Z. Det skal være med Z. A-S. Ja. Den er rettet. Okay, sender I det så lige om lidt? 10.000. Ja. Okay, og det der beløb, jeg sendte, ikke om? Ja. Det var 10.000, som hvis I nu skulle bare have det. Ja, jeg prøvede at tjekke det, og så kunne du få igen. Okay, hvor lang tid går det, før det kommer på skærmen? Det ved jeg ikke. Okay, for søren da. Det sidder jeg ikke lige at styre, men de kommer op med jeres telefon. Hvor lang tid tror du, det kommer til at tage? Jeg kan ikke sige det. Altså, der er jo kun 25 minutter tilbage af udsendelsen. Ja, okay. Det er fint nok. Vi prøver på det gå. Vi håber på det bedste. Jamen, vi håber på det bedste. Det er godt. Jo. Tak, fordi du ringede. Ja, farvel. Hej. Nu skal vi kraftigt til at være. Jeg vil tage et billede af, hvordan det ser ud. Hvad var det, du skulle have? Hvad var det? Hvad var der engang? Og 225.000. 250. Altså, om jeg der igen. Guldberg, hvad var der engang? De kan ikke vinde med firmaet.